Velkommen hos mobilkursus.dk. Vil du gerne blive bedre til at bruge din mobiltelefon, eller lære at bruge en mobiltelefon helt fra grunden af, så tilbyder vi dig et grundkursus i at bruge en mobiltelefon. Vores undervisning tager udgangspunkt i god tid til den enkelte, og vi holder det på et plan, hvor alle kan være med. Vi tilbyder fælles undervisning, det vil sige holdundervisning, eller undervisning hjemme hos den enkelte. Mobilkursus.dk er en fritidsbeskæftigelse, og der er tale om et non-profit foretagende, hvilket i praksis betyder, at det lille kursusgebyr, der skal betales, dækker over de faktiske udleverede kursusmaterialer. Du kan læse mere om vores kursus her på vores hjemmeside. Du er også velkommen til at kontakte os, enten på mail, på hjemmesiden, eller på vores telefon. Vi ser frem til at høre fra dig. God fornøjelse. Hej hej.